Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er vi på vej til fodboldkamp ved Middelfart mod Fredericia. Det her er Mondiasse Park i Fredericia. Det her, det er Middelfart Stadion i Middelfart. Fredericia spiller i 1. division. Middelfart ligger pt. I 2. division. Men her i lokalområdet er der en kamp, der betyder mere end noget andet. Det er fejl, selvom det ikke er det North London Derby eller det københavnske derby, så er der ingen tvivl om, at hunderetten her i lokalområdet, den er stor. Lokal derby mod Middelfart. Det er netop det, der kommer til at ske i dag, når Middelfart tager mod Fredericia. To klubber, der ligger blot 12 km fra hinanden. Og indbyrdes statistikker hedder, Fredericia har vundet 3, Middelfart har vundet 1. Men det er i dag en helt speciel kamp. Vil begge to leve og dø for den sejr her i dag. Så velkommen til derby i pokalturneringen mellem Middelfart BK og Fredericia FC. Hej Uwe! Hvad gør det? Og Per! Så er vi i gang med lokal derby her omkring Lillebæltsbroen, Middelfart mod Fredericia. Hun chancer Middelfart, ja. Ej, den var ikke god. Det skulle jeg have gjort mere ved. Og der er spillet 7,5 minutter, ikke rigtigt. Der har været den enkelte store chance, og det var så det indtil videre i kampen. Mulighed under opsejling til gæsterne fra Fredericia. Men god redning og godt komme ud af keeperen. Spillet i kvarter af derby 0-0. Fredericia har ikke været så dominerende, som jeg troede, de ville være her i starten. Middelfart har faktisk spillet bedre. Og her er der Jonas Park. Uha! God redning i målet. Han kommer og sniger sig ud om forsvarsspilleren og skyder mod det lange hjørne, men en god redning. Ny chance til Middelfart, der presser på for en scoring. Og en god redning nok en gang, halvvejs gennem første halvleg. Så nøj! Jonas var kun ny til Middelfart. Endnu en gang. Den målmand der, han er altså rystende, når han spiller bolden ud. Endnu en gang en stor chance for et mål for Middelfart. Jeg sad lige og sov. Det er altså ikke ved med at gå godt der for Fredericia. Det tror jeg simpelthen ikke på. Det er totalt, synes jeg, dominerende Middelfart. Lidt ærgerligt, de ikke har scoret noget, synes jeg ikke. Fordi de har haft deres chance. Øj, kommunikationsfejl og... Nej. Sejt. Nå. Spiller en halv time 0-0. Det virker lidt underligt. Det synes jeg ikke, der var offside. Men der er ikke hverken var eller video på gang som gengivelse. 7,5 minut til pause. Pølse. Og ja, det er der nok nogen, der spiser her på stadion lige nu, så... Pølse. Ja, som sagt 0-0, og her... Ej, stillingen er 5-0. Og
men for satan, mand. Middelfars træner, han kan ikke forstå, hvordan fanden de kan blive ved med at knise. Hvis den her første alder, den ender 0-0, så er det et mirakel. Slutfløjt på første halvleg, som utroligt nok ender uden mål 0-0. Yes, vi holder et kvarters pause her i lokalt arbejde, og så vender vi tilbage en anden halvleg og gang, som forhåbentlig får nogle mål. 710 mennesker er der i dag. Det er meget i forhold til det middelfart, vi snakker om. Så det er egentlig okay shit. Spillerne på banen til anden halvleg, nu har vi skiftet side, så nu står vi på den modsatte side. Så skal de til at starte anden halvleg, som blev flot i gang her. 0-0 efter første. Frispark i en god position her, cirka 7 minutter ind i anden halvleg. Og jeg sover bare. Så er der lige snakke over med vagterne og Fredericia-fans, men det gør godt. Men der er frispark til middelfart her. Spillet en time, stadig uden mål i derbyet. Er der sådan en halv time tilbage? Lige præcis. I kampen om Lillebæltsbroen, hvis man kan kalde det det. Hjørne til Fredericia. Der er din hjørne. Efter 64 minutter. Jamen, det er fordi, de får hjørne hele tiden, så endnu et her. Jeg er ikke lige for opdateret, men vi er halvvejs igennem anden halvleg, og stillingen stadig uden mål, desværre. Det havde jeg ikke lige regnet med. Jeg havde forventet middelfart to lidt over. Så blev middelfartkeeperen testet her. God redning i målet. Og endnu et hjørnespark til Fredericia den her gang. Oha! Det kan simpelthen ikke blive ved med at gå det her. Og så rører den over. Fredericia overlever nok en gang et tungt pres fra hjemmeholdet. Kvarter tilbage i middelfart. Så lad os nu håbe, vi bare får et mål, så vi ikke skal ud i både forlænge og straffe. Det er selvfølgelig spændende, men alligevel. Så sker det simpelthen efter 81,5 minut. Sensation under opsejling. Middelfart er foran på Fredericia. De spiller altså to divisioner under. Men lokalt arbejde fik en scoring, og det blev middelfart, der slog til først. Og det er på ingen måde ufortjent, at de går ikke så foran middelfart. Men det var ikke lige noget, man havde set komme ind og opgøret, men hold da op. Fredericia. Nu skal de tage sig sammen, hvis katastrofen ikke skal blive en realitet. De har cirka 8 minutter. Ellers så er det farvel og tak for den her sæson af pokalturneringen. 1-0 til hjemmeholdet for middelfart. Og bliver der flotte af her, og middelfart leverer overraskelsen. Sender Fredericia ud af pokalturneringen. Lokalopgøret ender med en sejr til middelfart. Noget overraskende, må man sige. Så vil jeg takke af for video 2. Tillykke til middelfart med næste runde i pokalturneringen. Vi takker af. Tusind tak for at like og subscribe, og så ses vi, når der kommer en video.